Og så nu er jeg nået til del 2. Og i del 2 skal vi antage, at funktionen y er lige med y til t er en løsning til y mærke lim ky, som vi fandt ud af i del 1. Og vi skal så vise, at vi skal vise y t via formen, at det kan skrives på en anden måde. Og det kan skrives således. Y t er lige med ky. Og via en hjælpefunktion kan jeg skrive det således også. Z er lige med z og t lige med y. T er gange e. Nå, det er bare e minus ht. Og så tager jeg brug af produktreglen og differentialkoefficienten. Så bliver det således z mærke er lige med y mærke og meget t. Mærke og ja, gange e minus kt. Og plus, så er der plus y t er lige med, der mangler gange k gange minus k og så erstatter jeg y med ky, og det gør man sådan k gange y t med også gange e minus kt, og har jeg sagt, at man skal erstatte y-mærket med ky, og det giver plus y t minus k. Er det minus eller er det plus? Det er ja. Gange e herfra. Og så kt er lige med 0, som er konstanten. Og